Her i Danmark har vi noget utroligt godt grundvand og drikkevand direkte fra hanen. Og det skal vi værne om, så det ikke bliver som det var før i tiden her i landet, hvor man ikke turde drikke vandet fra brønden, fordi der var så mange bakterier i, så man blev syg, og i stedet for måtte brygge sin egen øl og drikke øl til al maden. Selv børnene måtte drikke af det tynde øl, når de skulle have deres aftensmad. Op gennem vikingetiden, hvor man bryggede mjød og øl på gården, der brugte man forskellige planter til at give smag til øllen. Mjødurten, det siger sig selv, at det er en af dem, der har været brugt. Men de fleste planter giver en ret bitter, kraftig smag. Så det har ikke været en fornøjelse altid at drikke det. Det ændrede sig i middelalderen, da munkene tog en plante med her til Danmark. Det er den, jeg har kravlende her ved siden af mig, humlen, som man stadigvæk den dag i dag bruger i øllen. Humlen, der brugte man de her, der sidder nogen fra sidste år, de her rakler, som har noget harpiks i, der indeholder stof, der hedder lupulin, som giver en god, bitter smag til øllen, og samtidig konserverer den, slår mikroorganismer ihjel. Så det var en revolution. Det var noget, der ligefrem blev indført lov om, hvor mange af sådan nogle humlesteder her, den enkelte gård skulle have, og hvor meget de skulle aflevere til kirken, og kongen var der også regler om. Humlen i sig selv er, som man kan se, sådan en klatrende lian. Den dør ned hver vinter. Det er en fra sidste år, der sidder her. Og hver forår, så vokser der en ny op fra rodstokken nede i jorden, og den vokser rigtig stærkt. Det er lige før, man kan se den på sådan nogle solskinsdage som i dag, hvor hurtigt den vokser. Det har været en meget værdifuld handelsvare. Øl, det er jo vigtigt for os danskere. Blandt andet så har man eksempler på, at når folk de blev begravet og fik en hovedpude fyldt med humleknopper med, så de kunne ligge godt og blødt, når de blev begravet, så har der faktisk været gravrøverier, hvor folk har stjålet hovedpuden og stjålet humleknopperne til at brygge øl på. Og der kan man da for alvor tale om gravøl, når man laver øllen på den måde. Man skal være rimelig desperat efter øl for at grave folk op og ligefrem stjæle fra kisterne. I dag, der hvis man har sådan noget her, så kan man bruge det til noget helt andet. Noma over i København, vores berømte Michelin-restaurant, taler meget om det nye nordiske køkken, og en af de ting, de bruger, det er sådan noget som skuddene her fra humlen. Stegt i smør, lige i vent, så er de altså helt fantastiske at spise. Og selvom humlen den er i familie med hampplanten, man kan se det på bladene her, så er det altså ikke noget, man går hen og bliver ulovlig at spise dem. De er bare en god forårspise, det kan jeg godt anbefale, at man går ud og prøver.